Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Mit navn er Natalie Fribert. Stadig. Oh, really? Den her video, den kommer til at hedde... Det ved jeg ikke. Kommer til at måske komme tæt på mig. 13 ting, jeg ikke vidste. Nej, men det her er sådan en lille smule infovideo omkring mig, så jeg kan komme sådan for at vide, hvem jeg er. Ja. Nummer 1. Jeg er 13. Jeg er født den 28. marts 2003 kl. 16:08. Ja. Jeg er nummer 2. Jeg er kæmpe fan af Ariana Grande. Jeg kan alle hendes sange uden ad. Helt fra da hun var med i Victorious og Save a Cat og alle de der andre svindlere og så videre. Ja. Nummer 3. Jeg har haft 9-10 kærester var i år. Are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me? You kidding me? Og ja, jeg tænkte bare, det ville være sjovt at vide sådan. Ja, okay. Ja. What did you say, nigga? Nummer 4, den her den er lidt sørgelig. Jeg kan ikke snakke. Min bedste ven er død. Han døde her for 1,5 år siden. Snart 2 år siden. Og jeg savner ham stadig den her dag i dag. Han hed Kasper. Og ja. Nummer 5. Jeg har 3 forskellige slags sygdomme. What did he say? Jeg har multiallergiker. Jeg ved ikke helt, om det er en sygdom. Men ja. Og så har jeg ADHD. Det tænkte jeg også gerne lige ville vide. Sådan. Yes, hvis det nu er, jeg kommer til at sidde sådan virkelig urolig på mine videoer, så derfor. Og så har jeg en mavesygdom, som gør, at jeg har rigtig tit ondt i maven, og jeg får kramper i maven. Der er ikke rigtig noget, man kan gøre ved det. Jeg har prøvet at tage en masse medicin, der var mindre, men der er ikke rigtig noget, man kan gøre ved det. Jeg må bare leve med det, som det er. Nummer 6, den er lidt mere personlig på en måde. Og jeg vil ikke have, at nogen skal få sådan forskellige tanker omkring mig og den jeg er. Men jeg er biseksuel. Say what? Det betyder så, at jeg er til begge køn. Ja. Nummer 7. Jeg har en kæreste. Wow. Og ja, det er nok det. Jeg ved ikke engang, om jeg må sige hans navn. Det skal jeg nok lidt tjekke, men ellers så hedder han Rasmus. Nummer 8. Jeg har været emo. Det er faktisk ikke engang så lang tid siden. Det er omkring et halvt år siden. Jeg har været emo. Og jeg overvejer faktisk at blive lidt igen, fordi jeg føler på en måde, at det sådan viser, hvem jeg er og hvordan jeg er. Så videre. Og skriv noget i kommentaren, hvis I gerne vil have sådan en video, hvor jeg sådan, det er faktisk en idé, jeg kommer op med. Sådan fortæller om alt muligt, sådan bare så snakker, og hvad det betyder, for eksempel emo og biseksuel og hetero og så videre. Bare så snakke, hvad det betyder og hvad det handler om. Nummer 9. Først nu i år 2016, 2K16, er jeg faktisk begyndt at få real friends, som man kalder dem. Jeg har haft mange venner, men de har bare ikke været ægte. Når man nu tænker tilbage på det, så har de ikke været ægte. Jeg har måske 3 venner i dag, som er ægte, som jeg kan gå til. Ja. Nummer 10. Jeg elsker Halloween. Jeg synes, det er den bedste tid på året. Fordi at du kan få lov til at klæde ud som præcis lidt vil være, uden folk skal dømme dig. Du kan få lov til at gå ud på gaden som en eller anden luder, og så vil folk ikke dømme dig, fordi at de kommer selv til at se sådan ud den dag. Du kan få lov til at være dig selv, sådan cirka. Du kan få lov til at være den, du er. Nummer 11. Jeg elsker musik. Jeg kan ikke leve uden musik.
hvis det er mit internet går ud, og jeg lige pludselig ikke kan høre musik eller et eller andet, så sidder jeg selv og laver det. Jeg har skrevet 25 sange indtil videre, og det er bare i år. Det er måske med i den her infovideo. Jeg har skrevet 25 sange. Vi er i gang med nummer 26 lige nu, og jeg ved ikke helt, hvad den skal hedde endnu. Men I må også meget gerne skrive noget i kommentarerne, om I gerne vil høre nogle af mine sange. Altså, jeg synger ikke bare roligt, jeg kan kraftedeme ikke synge. Men sådan, hvor jeg læser mig op for jer og fortæller sådan, hvad historie bag de sange. Fordi at der er en historie bag alle de sange, jeg har skrevet. Så ja. Nummer 12. Jeg er rigtig, rigtig stor fan af Imagine Dragons. Jeg synes, de er vildt gode. Jeg elsker det, de kan lave musik. De kan både lave en mega rock sang, og så en stille og rolig sang, og så lidt mere hen mod pop. Og ja, jeg synes bare, at deres sange er vildt gode. Nummer 13. Og sidste. Jeg har været goth. Ja, det kommer jeg også længere ind på, hvis I gerne vil have en video, hvor jeg sidder og fortæller om de forskellige ting, og hvad det betyder. Men ja, det var det hele. Det var en rigtig, rigtig hurtig video, synes jeg. Men håber, I fik lidt mere info ud af, hvad jeg er for en person. Og ja, ses!